Det er den 27. maj 2011. Kejserne i Horsens afholder generalforsamling. Hendes Majestæt Dronningen er inviteret. Fra Borre Knob og Snaptun spejdes der i de tidlige morgentimer efter kongeskibet. Også Jarnø er klar til at tage imod. Og endelig dukker Dannebrog op i det fjerne. Med sol, et land med is, med kyst af sten og sand, som havets bølger slipper, med bakker skabt af is, kold på eller vand. På havnen i Horsens har kejserne travlt med at gøre klar til dronningens ankomst. Godmorgen, ø ved ø, nu ser vi Danmarks budtegn. Med blik af hav og sø, de slanke lyse broer, i sol, i blæst, i regn, bærer de os. Ja, de er sandt, og det var 2,5 meter langt. Morgen, hver og en, som sidder ved sit morgenbord, fra Skagens hvide gren. Til Gæssers lange rolle, på vores prik mod nord, her på den kuglegrønne jord. De nåede det lige. Garderforeninger fejrer netop i dag 100 års jubilæum. Jo, der er dækket op til 4 personer. Jeg kan da se Henrik, han står og overkender, har der øje på. Kaj. Ja, mit navn det er Kaj. Ja, jeg hedder Kaj. Og vi ser i dag for at holde Kaj generalforsamling her på Kajen i Horsens.
Fordi i den anledning, hvor at dronningen kommer til byen, der holder kejserne jo møde på havnen. Så det er derfor, vi ser her og så tager pænt imod dronningen. Ja, dronningen kommer jo her til Horsens og ligger til kaj. Og det er ganske klart, når hun ligger til kaj, så vi tre kajer, vi skal jo være her. Horsens har to kajer, og vi tre, så er det fem kajer. Så Horsens, det er en by, der vil noget. Og da båden lagde ind til kajen her, så så vi også, at den var på vej herover imod, hvor vi nu har slået vores lille telt op. Og der var faktisk flere tilskuere, som regnede med, at de skulle trække herover, fordi det var her, at hun ville lægge til. Men hun drejede af lige i sidste øjeblik. Hun nåede ikke at komme over og gå i vandet. Men det var spændende. Jamen i dagens anledning, der har vi jo sørget for selvfølgelig, at der bliver solskin. Fordi når man har været inde på DMI over hele ugen, der har det været stor regnvejrsmængde i dag her. Men vi har jo forbindelserne i orden, så vi har sørget for, at solen den skinner, når dronningen kommer til byen. Ja, og så har vi også en lille overraskelse i dagens anledning, og det er, at vi synes, at alle de par, der i år får et barn, som de døber navnet Kaj, og det skal staves rigtigt, K-A-J, der vil vi udløje en flaske rødvin til den familie, for vi synes faktisk, det er lidt synd for det barn, der får det navn, men barnet kan blive medlem af klubben, og de vil få udleveret en flaske rødvin. Det er dronningen, I fejrer. Knud Pølsemand leverer pølser til kongeskibet. Og mens nogen spiser pølser, bliver der en kajkage i overskud hos kejserne. Dronningen, prinsgemalen, borgmesteren og hans ledsager kører i karré gennem byen til rådhuset. Her modtages de af masser af prinsesser og prinser. Lidt senere er ceremonimester Ocean Olsen klar til afgang. Efter besøget i kejserbyen Horsens forlader dronningen og Dannebrog igen byen ledsaget af flot fyrværkeri.